Nu skal I lave et pandebånd. Du starter som vist i den anden video. Den allerførste. Og så laver jeg egentlig luftmasker til det, der cirka svarer til det hoved, I vil lave det til. Min er på 61. Jeg laver den så lidt mindre, fordi det er lidt elastisk. Så jeg vil nok lave den på imellem 58 og 60 cm lang. Nu er den cirka 56 cm, sådan bare løst. Hvis jeg strækker den, så kan den gå helt op til 61, og det er egentlig nok. Så skal jeg sørge for, at den her, den ikke vrider sig, når man skal samle enderne. Det kan være rimelig svært. Ligner stadig, at den lige, især når det snor sig sådan, gør man det bare lige et par gange. Nu skulle den være der. Lægger den op her. Tjekker igen. Skulle den være der. Så tager man sin nål og tager i den første maske her og binder som normalt. Så jeg viser det igen. Du sørger for, at den ikke snor sig forkert rundt. Og så tager nålen i den første maske. Og så binder som normalt. Jeg skal lige have den der væk. Den ende der. Og jeg vil så ikke lige stramme lige de første par gange her. Det gør jeg først, når jeg har sådan cirka 3. Og så den næste. Så sidder de sammen her. Og så fortsætter man bare rundt. Rundt og rundt. Cirka 5 til 8 gange. Det kommer an på, hvor bred man vil have sit pandebånd.